Vi vil gerne fortælle om Ruslands ressourcer og deres magt i forhold til deres ressourcer og om deres energiforbrug. Og hvis man starter med at kigge på Rusland geologisk, så er Rusland jo verdens største land og ligger altså både i Europa og i Asien. Landet grænser op, som man kan se på billedet, til det nordlige ishav, den nordlige del af Stillehavet og så 14 andre lande. Rusland er med sine 17 millioner kvadratkilometer cirka 2 gange så meget som arealet i USA og Kina, og altså 396 gange større end Danmark. Og med dens enorme udstrækning, så dækker Rusland altså 11 tidszoner. Hvis man kigger på Rusland, så kan man se her, at det var lige 2 for langt. Kontinentalplader formentlig kan man sige, at Rusland dækker cirka 3, eller i hvert fald ligger på 3, men der er altså ikke nogen af grænserne og zonerne mellem, så man kan se på billedet, der er ikke nogen af dem, der er voldsomme, så der er altså ikke nogen vulkaner som sådan i udbrud i Rusland. På nær ude på deres øer, som ligger lidt længere ned mod Filippinerne og lidt mere over ved den kinesiske plade, der hedder Kurillerne, som består af 59 øer med i alt 18.900 øboere. Og alle de her øer er altså opbygget af aske og lavaer, og af de 23 vulkankejler, der er der kun 16 af dem, der er virksomme. Men det er altså muligt at bo på øerne, og der er ingen af dem, der som sådan er farlige. Men noget af det, Rusland til gengæld har meget af, er mineraler og ressourcer. For flere metaller og mineralers vedkommende, så er der altså over en tredjedel af verdens ressourcer, der findes i Rusland. Blandt andet 33% af naturgasreserverne, og landet er også den førende producent inden for flere af deres råstoffer. Hvis man skal kigge på dannelsen af olie og gas, så sker det ved, at det er primært dannet af planteplankton, der er sunket ned til havet, som man kan se på billede 1. Og hvis man skal kigge på det, så alle levende organismer, de indeholder altså grundstoffet karbon, altså kulstof, og brint, hydrogen. Og det er netop de grundstoffer her, der er oliens råmateriale. De organismer, der dør, de lander ned på havbunden, og som man kan se på billede 2, så vil der langsomt komme flere og flere aflejringer, altså på havbunden, som er lag af løst sand, mudder, ler, jord, grus. Og der vil altså være aflejringer af det her, der vil være rigt på organisk materiale, som kaldes sediment. Med tiden vil det her sediment komme længere og længere ned og blive overlejret af andre, som man ser på billede 2 og 3. Og hvis vi ser på det omrids, der er på billede 3, kan vi se, at temperaturen stiger, jo længere man kommer ned. Og ned omkring dem, der er markeret 100 og 150, er altså det, man kalder for olievinduet. For hvis oliet kommer over 150 grader, vil det blive omdannet til gas. Og hvis det kommer helt op på de 230 grader, kan det blive omdannet til granit, altså ren kulstof. Der er mange geologiske forudsætninger at tage hensyn til, når det kommer til dannelsen af olie, og til udnyttelsen af olie. Og det er blandt andet, at olien kan vandre, altså migrationen af olien og oliefælder, forsejling og generelt bare timing, fordi hvis alle forudsætninger de ikke udfyldes, så vil den oprindelige sammensætning, altså de fysiske og kemiske betegnelser af olien, vil blive udsat for igennem tid. De vil ødelægge olien, altså f.eks. dens flydeegenskaber, dens vægtfylde og dens gasindhold, og det vil altså ikke være olie, og det kan netop ikke bruges. Hvis vi skal kigge på de vigtigste olie- og gasfelter i Rusland, så ligger det primært op ved Sibirien mellem Ob og Irtysh, som altså er nogle floder, man kan ikke helt se dem på det billede her, men det er nogle floder, der ligger, der hvor der står Sibirien. En stor del af naturgassen i Rusland udnyttes i kraftværker, men samlet er naturgassen altså ryggraden for Ruslands eksport, og det er også noget, drengene vil komme ind på senere. Primært så transporteres det gennem et rør af ledninger, for det skal tit langt rundt omkring, og en af de største, faktisk verdens længste rørledninger, kommer fra Rusland og hedder Druzjba. Og den er 5,2 km lang, 5.200 km lang og forbinder oliefelterne i Rusland med hele Centraleuropa. Gazprom, som Jonas også vil komme ind på senere, er altså verdens største i branchen for naturgas og står for ca. 25% af verdens samlede naturgasproduktion og leverer mere end en fjerdedel af Vesteuropas forbrug af naturgas, og alene står Gazprom for 8% af Ruslands BNP. Ja, Rusland som samfund. Rusland har jo en del problematikker, men alligevel kommet så godt ovenpå et stort omskift af samfundsmodel. De har været et tidligere kommunistisk samfund, det har været Sovjet. Men for at få nogle facts straight først, så er 143 millioner landets indbyggertal.
Og det er jo ikke selvfølgelig mange til betragtning af, at det er verdens største land, og der er lande, som har 1 milliard som Indien. Men det er åbenbart nok til at gøre det for Rusland. 87% af befolkningen er 100% russere, det vil sige, at de ikke er indvandrere, eller nogen af, hvad kan man sige, anden rendyrket art, de er 100% russere. 70% af befolkningen er russisk ortodokse. Det kommer også til udtryk i den måde, Rusland vælger at støtte deres religion på, fordi de giver ikke økonomisk støtte til nogle af de andre troer. Det er kun de russisk ortodokse. Deres møntfod er rubel, og deres BNP er 2.444 US dollars per indbygger. Ja, som jeg var inde på lidt før, så har Rusland jo været Sovjetunionen for godt 24 år siden, det har jo, kan man sige, det er noget en omvæltning økonomisk, fordi at de tidligere havde planøkonomi, som i bund og grund går ud på, at alle skal have lige mange af landets goder. For det er til skiftet over til markedsøkonomi, som er det, vi er kendt for at bruge i Vesten, og især bruger i USA. Det er sket på en år igennem 7 år cirka, at man lavede en stor omvæltning, og det var man nødt til at gøre, fordi at, hvad kan man sige, nu har man forsøgt med kommunisme så lang tid, og det var borgerne ikke længere tilfreds med, så man ville ind og hvad kan man sige, ligne Vesten lidt mere, end det egentlig gjorde på daværende tidspunkt. I det, de var kommunistiske, så var alle virksomheder også statsejede, og det gjorde jo så, at der ikke var nogen konkurrenceevne, alle jobs var i den offentlige sektor, og det var noget, man er nødt til at gå ind og bekæmpe, når man skal ind og indføre den her markedsøkonomi, som de valgte at gøre. Og det medførte så, at de i 1997 allerede, 1997 havde hvad kan man sige, en privat sektor på 70% af befolkningen, hvad vil jeg sige, af staten. Og det er rimelig meget til betragtning af, at i Danmark er 48% kun. Men i det, at de også indført markedsøkonomi, så er der også kommet noget arbejdsløshed, som de kunne vant til før, fordi at siden at alle bare havde et arbejde og fik lige løn af staten, så er man også nødt til at, hvad kan man sige, affinde som de her op- og nedture. Det medførte så også, at deres arbejdsløshed gik fra 0% til 10%, da firmaet Comic-Con kollapsede. Det medførte så også, at Ruslands BNP faldt med helt op til 40%. Ja. Rusland, som, hvad kan man sige, skal ikke skifte, Jonas. Rusland, det er rådden i fundamentet, har jeg valgt at kalde det, fordi Rusland, de har store problemer med deres korruption. I Danmark, det er svært at relatere til Danmark, fordi Danmark er jo verdens mindst korrupte land, bare lige for at puske glorien lidt, men Rusland er helt nede på 177, sådan mindst korrupte land i verden. Det er jo et kæmpe problem for Rusland, især når man skal handle med omverdenen, at man så er nødt til at tænke på, om lederen egentlig er demokratisk valgt, når man skal optage i verdenssamfund, verdensnationale samarbejder, såsom EU, samarbejde med dem, eller NATO, eller generelt samarbejde med nogle af vores store partnere, fordi det kræver også, at man opretholder menneskerettighederne og andre demokratiske fordele. Og når man ikke rigtig kan vide noget om det, så er det jo svært at respektere et land. En anden ting, der er, at man også har døjet meget med, at pressefolk forsvinder, når de skriver noget kritisk om præsidenten. Så har der også været noget om, at Putin faktisk er demokratisk indstemt, fordi der var stemmer, som åbenbart var fundet, man har åbenbart havde fundet ud af, at der var blevet afstemt mere end en gang i forskellige stemmebokse rundt omkring i Rusland. Så vil jeg godt vise et klip, hvor man kan se, hvor korrupt Rusland i bund og grund er, fordi at, når det er ikke sådan, ligesom i Danmark, så når det skal stemme, så skal du trykke på en knap inde i parlamentet. Ja eller nej knappen, grøn eller rød. Og dengang der var en afstemning for nylig omkring homoseksuelle, og hvorvidt de skulle føle sig troet i samfundet, altså om de måtte vise deres følelser offentligt på gaden, så dukkede mange af partierne ikke op, fordi de ikke ville tage en officiel stilling til det her. Det medførte så bare, at dem, der var modstandere, de gik rundt og trykkede på alle de andre knapper, sådan så forslaget var igennem. Og det er så illustreret i det her klip. Yes. Som I har hørt, så har... Du skal ikke skifte, Jonas. Jeg kan ikke. Du skal ikke skifte. Som jeg tidligere var inde på for sekunder siden, så undertrykker de minoriteter, fordi den homoseksuelle lov gik nemlig igennem. Og det medfører som sagt, at homoseksuelle ikke må holde i hånd, de må ikke kysse, og de må ikke snakke om deres kærlighed på offentlig gade. Det er kun inden for hjemmets 4 døre. Hvad jeg sige, 4 væg. Lige meget. Hvad hedder det? Det samme gælder, som jeg også var inde på i starten, de russiske ortodokse, der får tilskud af staten, hvorimod de andre religioner ikke gør. Det er også forudfordele, sådan så at flertallet igen får en mærkelig fordel frem for minoriteterne, men på den anden måde ikke respekterer minoriteterne.
Og det er Rusland meget kendt for. Til spørgsmålet omkring Rusland er en hård eller en blød magt, så har vi valgt at sige, at de er en hård magt i den forstand, at de har atomvåben, altså de er klar til at bruge dem, de har ikke brugt dem endnu, men de kan bruge dem. Og så har de også forsøgt at indtage Afghanistan som Sovjetunionen, hvilket også er en illustration på, at de kan, og nogle gange så vil de også godt. Så har de også et godt greb om de baltiske lande, da de sørger for udledningen af olie og andre naturressourcer til dem, som I også vil komme ind på lidt senere. Det medfører så også, at de ligger et økonomisk pres på de baltiske lande, hvis de nu engang føler for det. Ja, derfor vil jeg sige, at de er en hård magt. Okay, jeg vil nu forklare lidt om energifordelingen i Rusland. Det er sådan, at Rusland er jo en af de største, altså med sin kæmpe størrelse, så rummer de 7. mest olie i verden, 4. mest atomkraft, 2. mest kul, 2. mest naturgas, og heraf er cirka 50% af den naturgas, de producerer, bliver omdannet til elektricitet. Og det danner selvfølgelig også ryggraden i deres eksport til blandt andet Europa, hvor vi kan også komme ind på senere. Men de rummer i hvert fald omkring 1/3 af verdens kendte metaller og mineraler. Ja, og Sibirien, det kommer vi så lige ind på senere. Yes. Og det skal lige siges, at nogle af de her tal er gamle og ældre. Der sker rigtig mange ting i Rusland, men det vil jeg lige komme ind på senere også. Ja, olie. Siden sådan 2000, der er der jo sket rigtig store omvæltninger, specielt i Kina, og behovet for olie og for energi er steget rigtig voldsomt. Mellem 1998 til 2004 dækkede Rusland alene 48% af al overskydende vækst, der blandt andet skete i Kina, energi, og det tjente de selvfølgelig en rigtig mange penge på. Og nogle af de største olieselskaber i Rusland, det er sådan noget som Rosneft, ja, måske skal vi ikke kunne udtale det rigtigt, TNK, BP, ja, den springer vi lige over. Gazprom er i hvert fald et af de største inden for, altså Rosneft er den største inden for olie, og Gazprom, de har en anden afdeling, der også hedder Neft, som producerer olie, og så har de også bare Gazprom, der er gas, og det kommer vi også tilbage senere. Ja, i 2006, der producerede de så 12,1% af verdensproduktionen af olie, og stod for 11,6% af den globale eksport. Man kan så stille spørgsmålstegn ved, fordi hvis vi kigger på grafen her, den øverste graf, i 2008, der producerede Rusland rigtig, rigtig meget. Den nederste aktie er altså total produktion i verden, hvor de producerede rigtig meget af verdens olie, og olie, altså den y-aksen her, er altså hvor meget olie de har. Og de har faktisk ikke så synderligt meget olie i forhold til nogle af de arabiske lande og nogle andre lande. Det er igen et gammelt tal, og der bliver fundet mere og mere olie og flere naturressourcer ude i verden. Og det gør altså også, at Rusland på trods af deres kæmpe produktion ligger nummer 8 i beholdning. Så i princippet kunne de løbe tør for. Man kan så diskutere, om de har sådan interesse i at fortælle, at deres beholdning er mindre end den er, fordi så stiger prisen. Ja, denne graf, den illustrerer netop de mængde. Man finder flere og flere ressourcer ude i verden. Flere og flere mængder af naturgasreserver og oliereserver bliver fundet i verden. Og her kan man så se, hvordan, specielt i Mellemøsten, hvordan man har fundet mere og mere, specielt Venezuela er meget dækkende. Og det gør også, at sådan vestlige lande, og specielt også Rusland i den her sammenhæng, mister profit ved, at man kan handle med andre end kun dem. Ja, og nu vil jeg lige tale lidt om naturgas, fordi i Rusland der er et stort firma, der hedder Gazprom, og det står for 94% af det russiske marked. Og 42% af verdensproduktionen, altså det står Gazprom for, og 20% af verdens eksport i naturgas. Og det vi har set sådan i løbet af de sidste år, det er, at man netop har fundet flere og flere ressourcer i verden, og det har altså forårsaget, man kan se allerede i 2008, der lå Rusland langt over Iran i naturgasreserver. Man kan se på y-aksen, hvor på x-aksen produktionen, de producerede rigtig meget, næsten så meget som, eller lige lidt mere end USA, og det man så har set, det er, at man i Iran har fundet naturgasreserver i stor grad, så man nu er kommet faktisk over
Rusland. Og det kan man se her den 12. juni 2013, har der lavet en måling, hvor Iran har noget større depoter end Rusland. Ja. Og det er faktisk også en af de reneste fossile brændstoffer. Det er netop naturgas. 40%. Ja, og faktisk 40% af Europas import af stoffer, det kommer fra Rusland. Så det er også lidt vildt. Kan vi komme videre der? Ja, og det er altså igen, man finder om flere og flere naturgasreserver ude i verden. Ja, og man har også atom- og vandkraft. Nu tager jeg lige sådan først lidt kort her. Men atomkraft, der er de sådan lidt med. De står 6% af verdensproduktionen. Men i forhold til USA, så er det jo ikke særlig meget, fordi der står for 31%. Ja, og det er måske også efter man har set nogle ulykker og så videre. Ja, og så har vi vandkraften. Der er det fordi Rusland de har et kæmpe system af floder og sådan en kæmpe net, hvor specielt Volga og Kama er sådan 2 rigtig store floder. Og det som man kan gøre, som virksomheden de gør, det er, at de ligger så op ad de her floder, og så producerer de deres egen energi, og det er faktisk rigtig holdbart. Fordi så kan de nemt få energi, og det er meget billigt for dem. Så det er en rigtig god energikilde for Rusland. Og det er så 16% af landets energiforbrug, der kommer fra vandkraft. Det er lidt urelevant for Iran, men ja. Ja. Og man kan så se på øverst, kan man så se en graf, der viser elproduktionen i Rusland, og det er alt efter hvor den kommer fra. Og det der er relevant, det er nok, at 47,7% af elproduktionen i Rusland kom i hvert fald i 2008 fra naturgas. Så har vi her nogle grafer, der viser noget om verdens energiforbrug, og noget med, hvor meget de producerer i forhold til, hvor meget de bruger. Og der ligger Rusland altså noget højere, og man kan se på grafen til øverst til venstre, at de i forhold til deres produktion har næsten en fordobling. Så det vil sige, at de eksporterer ret meget energi. Eller der er også selvfølgelig også noget, der går til spilde i Sibirien og sådan noget. Det er lidt praktisk. Ja, og der kan man igen se en udvikling i energien. Man kan se, at den er steget på den nederste graf. Energiforbruget er steget i Rusland. Vi går hurtigt videre. Ja, og jeg vil lige kort fortælle noget om udvindelse af fossile brændstoffer. Man har, altså når man skal udvinde noget, så er det lidt en bekostelig affære, fordi man skal først finde ud af sådan nogle geografiske og geofysiske eftersøgning, hvor man undersøger undergrunden. Og det er aldrig 100% sikkert, om man finder noget. Så det kan være rigtig dyrt, hvis man kommer til at ramme noget forkert, eller hvis noget har vist sig at være noget andet, end det var. Ja, og det her så kræver, at man har nogle geologiske hensyn. Og de skal tage både, når man nu graver sådan et hul, så skal man tage hensyn til mange ting med grundvand og sådan noget omliggende, der man skal helst ikke forstyrre for meget. Og hvis man skal jo sikre sig, at den er meget tæt, den her boring, fordi hvis det løber ud i grundvandet og sådan noget, så er det noget svineri, og det er en dårlig forretning. Så man har altså 7 lag af forskellige materialer, der sikrer, at den er 100% tæt. Og det man gør, det er, at man borer, så man bare ned. Det kan man gøre fra sådan en boreplatform, som især på det øverste billede. Så graver man ned, og så kan man sprøjte nogle forskellige lag ned, og så får man noget. Men man kan gøre det på forskellige måder. Man kan sætte rigtig mange lige boringer ned, eller man kan gøre som på billedet nede i højre hjørne, hvor man har hvor man borer fra samme punkt. Det generer ikke omliggende så meget, hvor man så kan nå ud på samme måde. Det tager lidt længere tid, men det er også meget effektivt. Ja, det var det, jeg havde at sige. Hvis vi skal diskutere, og hvis vi skal opsummere lidt om Rusland, har Rusland egentlig meget magt? Fordi at, som jeg fortalte, så har Rusland rigtig mange muligheder for ressourcer, men om landet egentlig er magtfuldt, og kan man kalde det magt? Det er det store spørgsmål. Rusland, de har, som jeg også var inde på før, så har de ikke krammet om de baltiske lande. Fordi intet moderne land kan leve uden olie, eller andre former for, energiformer. Fordi uden olie, så har vi jo lige pludselig ingen biler, fordi biler kan køre uden. Vi har ingen strøm, fordi at naturgas også er med til at skabe strøm. Varme, ja. Det hele forsvinder. Elektricitet forsvinder. Ja. Det hele forsvinder. Hele industriproduktionen, og derved også fundamentet for vækst. Ja,
for eksport og så videre. Ja, industrien dør som sagt også, fordi når du ikke kan køre biler, så kan du ikke få varer ud, og så dør det hele bare. Ergo alle har brug Alle har brug for Rusland, og jeg siger, baltiske lande har brug for Ja. Rusland. Men hvis man nu skal kigge på det sådan, hvad kan man sige, hvis nu antager, at Rusland de lukker for eksporten af olie og andre Og naturressourcer. specielt til de baltiske lande. Præcis. Hvis du nu gør det, så med de baltiske lande, de kan ikke få naturressourcer andre steder fra lige nu, så de er nødt til at finde sig en anden partner i det her. Det kommer til at tage noget tid for dem at få, hvad kan man sige, etableret den ledning, vi var inde på før, den lange Rusland havde. Druzjba. Der var 5.200 km lang. Den skal de så have lavet en ny af fra en af de andre eksportlande, som så er Kina eller et andet land. Men man kan også antage, at det ville ske, også når man kigger på de tal, Jonas han fremlagde, at Rusland, sidder på meget, men så meget sidder Rusland heller ikke på, i forhold til, hvor meget der bliver fundet andre steder. Så Rusland kan lukke de baltiske lande godt og grundigt sønder sammen i en periode, men så ville, hvad kan man sige, de andre grådige lande, de ville hurtigt kunne melde sig på banen og sige, værsgo, her er vores, vi tager lige nogle penge med den anden vej i stedet for. Det resulterer også bare i nogle sanktioner mod dem. Altså det der med, at man kan ikke regne med, kan man regne med Rusland? Kan man regne med, at lukker de nu i morgen, eller hvad gør de? Også fordi specielt 44% af vores energiforbrug, energieksport, EU's energieksport kommer fra Rusland, så gør det bare, at man skal have en eller anden form for tillid til dem. Ikke? Man skal ligesom have for at man kan handle med dem, og det har man bare ikke rigtigt. Den svinder virkelig også, fordi når vi kigger på, hvordan Rusland håndterer deres energi over for de baltiske lande, så tænker vi, hvad skal der til, for at de gør det samme mod os? Og Men det de er er dårligt. jo gode, det er jo ikke et problem. Nu? Lige nu. Altså, Lige nu. det Lige nu har er det det ikke et problem. Det kan ske for Rusland. Ja, har meget magt. Rusland har meget magt. Har de for meget magt? Det er svært at sige, men hvis lige på det her energipunkt, så burde de ikke have for meget magt, fordi så mener man, at hvad kan man sige, de andre leverandører... Rusland sidder jo bare på nogle ressourcer, som vi ikke sidder på. Præcis, at de andre leverandører, de vil hurtigt komme ind sig på banen og tilbyde det til de lande, der så eventuelt vil mangle. Så til det her punkt vil vi sige nej. Rusland har ikke for meget magt, men de har meget magt. Hvad for meget? Hvordan ser Ruslands situation ud nu? Den ser godt ud. Den ser god ud, og hvis man også kigger på, selvfølgelig der er andre lande, der er på vej op med naturgasser. Men Ruslands situation økonomisk og eksportmæssigt lige nu, nogle år frem i hvert fald, så længe de kan, jeg ved at vi har læst 40-60 forskellige, hvor lang tid naturgas og olie holder. Men situationen ser jo kanon ud, deres eksport er kæmpestor i forhold til deres import. Fordi de ikke har nogen import. De for store... De klarer sig selv. Hvad hedder det? Man kan sige, hvis man nu skal dele meget op, så økonomisk, ja, ser det pisse godt ud. Hvis man så skal tage det på samfundsfaglige. Ja. Der ser sgu ikke godt ud. Korruption, videoen vi også så, forfølgelse af journalister og andre, der er kritiske omkring samfundet, Putin. Ud fra et vestligt synspunkt. Putin, en god mand Putin. Hvis man er kritisk over for ham, så kan man risikere at forsvinde. Politiske modstandere kan risikere at forsvinde. Det er del af den der korruptionskurve, som vi var inde på i starten, med Rusland, der er placeret som det nummer 177 mindst korrupte land i verden, hvor Danmark ligger nummer 1. Så det er svært for os at sætte os ind i, hvor korrupt Rusland egentlig er. Og man kan også sige, at vi sidder og slynger om os med en hel masse tal af, hvor meget Rusland har, men hvis vi var Rusland, ville vi måske heller ikke opgive det helt rigtige tal af hensyn til priser og sådan noget. Så man kan også sige, altså hvad ved vi egentlig af konkrete? Det er klart, at de har interesse i at fortælle, at de har mindre, end de har, fordi det hæver jo prisen. Men Rusland, det ser godt ud for jer. I skal nok lige have gravet nogle flere huller efter noget mere olie snart, men ellers så... Til at investere lidt mere i vedvarende energikilder. Jeg har rigtig meget vand til at for Søren få brugt det. Det skal så siges, at det vil aldrig kunne være nok for Rusland at droppe naturressourcerne for at lave noget miljøbæredygtigt. Fordi så skal du blive mange vindmøller og rigtig mange vandløb. Man skal aldrig sige aldrig, men der kommer jo ny teknologi. Og der er også det, at Rusland er så stort et land, at der faktisk er mange oliefelter, hvor man har fundet, men hvor det bare er for vanskelige arbejdsforhold endnu. Men det udvikler sig jo hele tiden, så på sigt kan der også komme flere oliefelter. Og der er også mange steder i Rusland, hvor det er så koldt, at du ikke kan få det op endnu. Ligesom samme problem som med Grønland, hvor det bare er i Rusland i stedet for, fordi det er så stort, så der er så mange forskellige... Og Ruslands økonomi kunne forbedres bare ved at effektivisere, for der er med meget oliespild, og den der rørledning, blandt andet Druzjba, er også ved at være gammel. Så det er simpelthen. Hvad hedder det? Så har de også det største forbrug per indbygger af de her naturressourcer, og det kunne man også godt lave om på, fordi Rusland, hvis man sådan tænker på, hvilket land det er, så vil jeg umiddelbart sige, at det er lidt ulogisk, at de har det største forbrug. Også når man kigger på indbyggertallet i forhold til deres størrelse, er faktisk ikke så ekstremt. Deres BNP per indbygger er $2.444 per US dollars, per indbygger. Det er jo heller ikke synderligt meget i forhold til, hvor meget energi de bruger.
Så Ruslands ressourcer ser måske godt ud, men samfundsmæssigt, så har de det måske ikke så super fedt. Nej, de har det fester skidt. ikke endnu. Det gør de ikke. De ved ikke, hvor skidt de har det. Men stabilisere landet, så har jeg også en forholdsvis stabil økonomi lige nu, så kunne vi faktisk godt få det til at rock and rolle i Rusland.